downtown, walking fast, faces pass, and I'm homebound. Staring blankly ahead, just making my way through. Det er fandme en vild aften her på fredag. Satan, mand. Skinner godt klart. Vi skinner og fylde barn og... Ja, vi skinner og er klar til fest. Her har I lavet vores pikbukai! Hvad fanden laver du? Pikbukai! Smager den godt? Ja, god fanden smager den godt! Må jeg smage? Pikbukai! Er I klar til pia på fredag? Så er det på fredag, pia. Vi er klar. Det sprænger som en ballon! Hvad har vi her? Pikbukai! Kan du ikke sige noget mere? Nej. Nå, okay. Pikbukai! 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 Hvad er det?